Hej, så folkens, velkommen til den her video. I den her video sidder jeg og spiller noget Minecraft med Tjalfe. Jeg satte dit navn rigtigt. Gør jeg? Det ved jeg sgu ikke. Åh, helvede, døs. Tjalfe! Tjalfe! Jeg dør lige om lidt. Jeg render som en Noah. Hvad? Jeg render som ham der Noah. Så kom herover. Og Hjælp, hvor du er! jeg er hen i spawn. Hen ved dit ven. Eller desværre. Au. Mention noobsene, det er meget sjovere. Den er bare pjek. Dø! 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 Nu er det skudt mig. Hvad er dig? Nej. Heller den, der blev fucking ved med boostbamme mig. Lol. Hvad er nu det, når jeg den nemme herovre? Blue. For helvede, du skulle da ikke den blå, jeg skal tilbage. Så er jeg bare lige her. Woohoo! En, der kan gå. godt. Timer vi med. Hvad? Timer med ham. Timer med ham der. Noah Pig et eller andet pis. Hedder han Nordpik et eller andet pis? Jeg ved ikke, hvad du mener. Jeg er handicap. Okay. Oh my god! LOL! Der er en i game mode, der hjælper en anden en. Hvordan er du helt sikker på, at han er game mode? Han fløj ovenover mig og dræbte mig. Tjalpe med mig i spawn hen ved den der ender chest. Jeg lander ned på den. Duk. Jeg kan hellere sige til, fordi jeg har min boost ramt. Se! Det er det, jeg siger. Der er en fucking et eller andet. Fuck. Nora, hvad har han skin som? Han er skillet som en eller anden sort. Bare flæk løs. Jeg timer ikke med ham mere. Lol. Jeg har 3 stykker redstone. Giv mig det. Hvorfor kan jeg ikke lægge den ind ad chesten? Det virker ikke, den der. Eller giv mig det. Ja. Sådan. Hvis jeg får en snack, så kan jeg få 5.000. For en Tyson. Så husk også at sende lidt til mig, ikke? Jeg kan få 2.000. Ja, det er sgu fint nok. Så får jeg 3. Det er sgu fint nok. Vent lidt! Der er ikke en chest, der virker. Tjalfe! Jeg ramte dig faktisk. Så rammer jeg den gang. Jo. Til sidst ramte jeg. Jeg dør lige. Husk, der var der bare. Fuck det. Det er sgu god til. Det må jeg Nu sgu. rammer jeg dig. Det gør jeg mig ikke. Men det gør jeg nu. Nej. Og det gør jeg heller ikke der. Kan du bare have, du skal dø. Der ramte du mig. Det ved jeg. Fuck, jeg dør. Hjælp. Ja, okay. Tjalfe, stop nu. Stop, Tjalfe. Hallo, jeg har ramt dig 2 gange, og du greb pilen. Gør nu stille og dø. Tak. Hey, der er en. Nej. Ja, godt der er Tjalfe. Jeg lyder som en gammel sulten horn. Hvor er du henne, Tjalfe? Jeg har en anden papir bare for at gå rundt med min skærm, fordi jeg trykker C. Okay, hvor er jeg? Hvad var det, du trykkede? C! Se. Zoomer du? Se. Jeg zoomer ikke. Jamen, det kom min. Hvordan slår man det til? PvP-fejl. Jeg har fået Iron Man. Jeg flækker Iron Man. Fuck Iron Man. Der. Iron Man, dø. Jeg døde af Iron Man. Au, Iron Man. Stop. Iron Man, hvad laver du? Iron Man. Jeg tror, du var det gode. Jeg tror også, Iron Man, han var en god. Det er han ikke. Ja, det gjorde med de onde. Nej, jeg har Western på mig. Nej, døde du? Ja. Dø, mander! Kom med! Fuck, han har en nutbag på sit sværd. Eller ikke på deres, ikke på hans sværd, men jeg mener på hans bue. Kæft, det skader. Dum! Jeg
Ah, okay, hun kunne one-shot mig. Lort. Hey, Chalfe. Spiller du med modpacks? Minecraft modpacks. Vil du gerne det? Ja. Chalfe, vi tager en blå. Tag den blå. Må du bare gætte flægt? Det må du selv om. Jeg ved, det gør man nemlig ikke, hvis du også er her. Ja, og kig den. Kig. Halløj! Du ved godt, Jeg nogen af dem er bedre end mig. Kom der. Så er nooberne. Normalt de er. Oh shit, der var en der. Hallo, prøv at mærke min. Hvor er du? Ja, der står vi i spawn. Hallo, nej, kig ned, kom ned i vandet, der var PvP for, der er over 8 eller sådan noget. Der var står PvP'er. Det man skal bare se. Ikke er team, det er bare alle mod alle, det er bare get flex. Bare get rigt, mand. Kom her, get rigt, mand. Get rigt. Fuck, ej, så rammer han mig lige. For helvede på lidt. Lol, jeg venter sådan set bare til indtil alle, som er døde. Undtagen en, så flækker jeg ham. Det er fedt. Ej, Chalfe, er du med dernede? Ja, jeg er nede under vandet. Jeg så bare, han render rundt. Han nede under vandet, og så bare hopper bare og takker bare ned og op. Det kan godt misforstås. Der er fuck en, der har mange pile i sig. Men Chalfe, det er mig. Au! Det er mig. Åh, den der buff. Fanden var det? Hvad fanden? Kan man egentlig komme ind her? Sig, der er et sted, hvor jeg kan stå deroppe og camp. Hey, Chalfe. Hvad? Har du nogle pile i din inventory? Ja. Må jeg få nogen? Hvorfor trykker jeg på det der fucked up Herobrine? Herobrine. Du. Nå ja, hvorfor fanden gør jeg egentlig ikke bare det? Okay, Jesus, gå væk. Hvorfor gjorde jeg egentlig ikke bare det? Nu har jeg fucking uendelig pil, mand. Det jeg synes, der er lidt fucked up, at man har sådan set bare uendelig pil. Man kan stå et sted op og boost bag med en. Jeg kæmper mod en noob. Nu tror jeg, det er mig eller ham. Okay, man. Ham den anden. Hvor er du? Kom her, så vi kan gå ned i campen. Jeg kommer. Har du en i røven efter dig? Røven? Nej, røven er efter mig. I røven. Røven! Get drygt med jer, mand. Jeg gider ikke glod på jer, mand. Dø! Ja, okay, det er mere mig, der død. Jeg havde et halvt hjerte. Det fandt mig ikke grineren, det her, Chalfe. Virkelig, det kan jeg forstå. Det plejer det heller aldrig være. Men jeg tror, at episoden slutter snart. Episoden? Ja. Ja. Jeg sidder og optager lige nu. Det vidste jeg ikke. Du de klamme... Ja, hjælp mig. Kom her. Okay, så dræber der mig. Så skriver han spawn, det lille dyr. Kan man skrive skråstreg i spawn? Ja, det tager bare 5 sekunder. Dræb mig. Jeg er gratis. Tak. Jeg kom til at gå ind i den sidste butik. Men ja, YouTube. Jeg tror lige at tage det sidste. Og så tror jeg, vi lukker af for den her gang. Du tager det sidste kill. Ja, sidste kill. Det kommer til at tage det lang tid. Nej, det gør jeg faktisk ikke, for der er en der går rundt her. Uden armor. Kom her. Kom, så. Ej. Nej. Ej, for helvede, det der, det er varmt, mand. Hold kæft, det er varmt. Der er en, der... Nå. Det er slut for den her gang, YouTube. Hej, hej.